Velkommen til denne fredag med Guddommelig Hjerte. Det er 52 forandringskort, et orakelkorssæt af Tosha Silver, og du finder sættet inde på healthespirit.dk. Det første kort, vi får i dag, er simpelthen kortet styrke. Det er et kort, der handler om, at i dag kan du kalde på styrken til at lette det, der er svært, til at få hjælp til de omstændigheder, du står i, og de situationer, du står i. Det er at bede om styrke, så der er noget, du kan læne dig op ad, og der er noget, der hjælper dig med at udrede, hvad end du nu står i af dilemma, i konflikt, i svære valg, eller bare en svær situation. Og styrke, det kan du bede om til det højere åndelige, og du kan også bede noget bestemt, du tror på, eller som du samarbejder med til at give dig styrke. Og nu er det jo også sidste dag af ferien for nogen, og af hverdagsugen for nogen andre. Så nogle gange, så er det lige præcis fredagen, vi har brug for lidt ekstra styrke til at få en rigtig god dag, og også en rigtig god eftermiddag og aften. Efter styrke, der får vi kortet centreret. Så det er et kort, der beder dig om, at udover at have fokus på din styrke, og hvor stærk du faktisk er, at holde fast i dit centrum, i din kerne, inde i dig selv. Hertil kan du bruge for eksempel at tage nogle rolige vejrtrækninger, hvor du virkelig fornemmer, hvordan luften drages ind, og hvordan dine lunger fyldes op af luften, og hvordan luften er lidt varmere, når du ånder ud igen. Og virkelig mærker, hvordan dine lunger bevæger sig og bliver fyldt op. For de er nemlig lige omkring dit hjerte, dit center. Og det er nogle gange en rigtig god genvej til at lige smutte tilbage med opmærksomheden på sig selv, hvis man især lige har mistet den til omverdenen omkring sig og har fokus på alt andet end en selv. Generelt er det rigtig godt at lige holde en 20-30% af sin opmærksomhed på sig selv, også sin krop og hvordan man har det, sådan at man ikke ryger ud af balance, som for eksempel var kortet i går. Så det her, det handler altså om at være centreret ligegyldigt, hvad du står i af situationer, og hvor udfordrende det er, og deri finde den her sindsro og ligevægt og balance, og stole på, at i den her centrering, der skal du nok komme igennem det, du står i. Og det tredje kort er et af de smukke og kraftige kort i sættet, og det handler om kilden. Det er, at man beder sin kilde, det højere åndelige, om at fylde en op med selvtillid og tro, og at vide, at man aldrig behøver at tikke. Man kan blot modtage i taknemmelighed. Så det er også at bede kilden, og det kan være for eksempel Gud, Jesus, Jomfru Maria, Buddha, hvem man ellers lige har af nogen, man tror på er kilden til ens eget liv. Bed om, at de hjælper en og fylder en op, og at man mærker, hvad det er, man skal i dag, hvad der er det bedste at gøre, hvad er den bedste løsning, og også hjælpe en med at føle sig centreret, styrke, og som vi trak i går, kortet balance. Så det er lige de her 3 smukke kort, I får med jer i dag, fra kortet Guddommelig Samtale af Tosha Silver, som du finder inde på healthespirit.dk. Jeg ønsker dig en rigtig dejlig dag, og vi ses igen i morgen til en ny dagens kort. Hej!